alle sammen velkommen til endnu en episode af Røstklubben. Så ja, vi er i gang med vores anden set of Rival Rewards. Så lad os se, hvad bliver du? Du bliver... får vi egentlig flere points ud af det her? Hvis det er 150... Nej, det gør vi rent faktisk ikke. Okay. Lad os åbne den her. Wait a minute, hvor... Og det er fordi, vi får to pakker. Den her får vi mindre. Hvor mange mindre får vi den her? 15.000. Jeg har brug for mindre lige nu. Bare for en sikkerheds skyld. Så ser jeg division 6. Og så har vi tre pakker til at åbne. Før vi fortsætter videre. Så vi starter først med en... Ja, vi starter først med Premium Jumbo Guldpakke 26. Det bliver du. Det bliver amerikansk. Centerback. Jeg ved ikke engang kæld, hvem du er. Jeg ved ikke engang, hvem du er. Og Craig... Oh, Gravenberg! Okay. Ja, okay. Han går ikke for samme om det stadig. Og en skygge også. Det er faktisk rigtig godt. Ingen dårlig start. Lad os se her. Den spiller guldpakke. Hvad bliver du? Croatian. Center midt. Men se det. Oh, Kovacic! Jeg tager med glæde mod en Kovacic. Selvom han er untradable. Åh ja, han går ikke for noget. Så vi også sådan Mertens. Okay. Og sidst men ikke mindst vores 82 plus. Hvis det er en 82 plus spiller, hvad bliver du? Spansk. Centerback. Åh nej, jeg har allerede Pau Torres. Åh nej, jeg har ham allerede. Okay, jeg prøver at se, jeg kan finde ud af at lave SPC med det her. Så er jeg tilbage, og jeg har fået blivet med nogle flere pakker. Jeg vil sige, at jeg kom til at åbne en af pakkerne, fordi jeg var sammen med nogle venner. Jeg åbnede en enkelt pakke, lige vidste, hvem det er, jeg har fået. Jeg vil starte med min første pakke her. Portugal CDM. Oh, Paulina. Jo, Paulina, det tager jeg glæde imod. En 83 blevet bort. Ja, yeah, okay. Og lad os se her, så tager vi... En lille spiller pakke, vil du? Spansk CDM. Jeg ved ikke, hvem det er. Ah, det. Ja, okay. Lad os se her. To skinspillere, så en... Okay. Okay, den giver mig altså til lidt senere. Vi røg op med den her Toshin guldspilpakke. Hvem bliver du? Hollandsk. Wollmann. Brentford. Åh, jeg ved ikke, hvem der. Lekken, okay. Lad os se her. Vi åbner en ny rappakke. Hvem bliver du? USA. Ransomate. Ja, jeg har ingen idé, hvem der er, men okay. Mario Rui. Hvad vi nu? 85? Okay. Lad os se, det er pakke nummer 2. Hvad bliver du? Italien. Sender med. Er det Barella? Det er flot til at se. Okay. Stadig Tim Kale på lån, det er vel okay. Lad os se her. Vi åbner den her, hvis... Ja, vi åbner en stjernespiller på landet. Det bliver du. Det er fint. Se en der med. Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Labotka 84. Okay. Fair nok Labotka, okay. 6 pakker tilbage her. Lad os se, vi har en 80, 85, 85, 85, 82. Og den her. Vil du have, jeg åbner den her? Det var ikke en spillepakke, fair nok. Og så to drafts er okay. Lad os se, 2 gange 80, og så en 82, en 83, en 85. Lad os åbne den her. Hvad bliver du?
brasiliansk angriber. Åh, oh, jeg ved ikke, hvem der er desværre. Ah, det hjælper også lidt på det, jeg ved ikke. Ja, det. Lad os se, hvem der er. Premium spiller park. Croatian sætter med et. Og det kommer Sage. Okay. Så sidste tre pakker her. Vi har... Vi åbner den her 83 først. Og se, hvorfor ikke. Det bliver du. Brasiliansk sætter med et. Kuna Gameris. Okay. Okay. Alvaro Morata. Godt, jeg den anden købte Morata har jeg ikke med opgradering. Lad os se. Hvad med dig? Brasiliansk. Center back. Er det Marquinhos? Hvorfor skippede jeg den? Fabinho også, okay. Marquinhos og Fabinho, okay. Jeg tager med glæde mod Marquinhos. Fabinho så til den sidste pakke. For den her, lad os se, 5x85. Hvad bliver du? Spansk, sender med. Det er Parejo. Ja, okay. Ja, det er vel okay. Jeg viser lige hurtigt, hvem der er på pakket også, fordi at jeg var udenfor i dag, og så spillede jeg lidt fodbold, og så var der en med venner, som sagde, at jeg ville gerne sidde og åbne en pakke, så var jeg sådan lidt okay. Jeg åbnede den der speciel pakke. Jeg fik en vis Robert Lewandowski. Så ja, jeg tager, altså prøv at høre, jeg giver også stadig sådan lidt. Jeg var stadig sådan lidt, at det er Robert Lewandowski, så er den der mand. Lad os se, hvis jeg kan nu lave en Rodrigo, forhåbentlig. Jeg blev færdig med to ekstra pakker, en 75 plus og en 3 sjældent spillerpakke. Så vil vi blive den første. Schweiz, højt bak. Jeg ved ikke, hvem der er. Og en Mbappe skiftede, det var det. Wow, han skiftede mange klubber på sin eneste mand. Og så den sidste pakke. Så bliver du. Italien, CDM. Roma, wow. Det er fordi, jeg klarede nogle objektive, det er derfor, jeg lige kunne have fået de her pakker her. Jeg har fået Jamie Vardy, Team Body, Sammy og Party. Wow, det var ikke engang sjældent. Hell no. No. Vi skal blive. Okay, jeg er tilbage. Jeg skulle ikke nødt til at spille nogen kamp, men jeg nåede at blive færdig med den her 183 plus, så lad os se, bliver noget godt. Jeg har ventet i noget tid med den her. Plus, jeg tror, jeg får nogle flere pakker. Jeg ved ikke, om det er rigtigt eller ej. Det fik jeg så ikke. Jeg blev færdig med nogle flere objekter for det hele, så ja. Vi starter med den her lille elektron spillerpakke. Fransk. Højre bak. Jeg kan ikke huske, hvad der er, du hedder, men... Orosier, okay. Tuchin guldspillerpakke. Hvad bliver du? Hollandsk, CDM. De Rune er okay, fair nok. De Rune er okay. Der er ham og Treble. Jeg bliver lige bange. Okay, lad os se den sidste pakke, så venter jeg til måske kl. 7 i aften, for jeg tror, jeg får nogle flere pakker. Hvad bliver du? Du bliver tysk, CDM. Arnold. Wow, jeg er lidt skuffet over det rent faktisk. Men det er ikke Arnold. Okay, vi har Thiago Silva og Ruben Neves. Det er hende, Oberdorf, som jeg allerede har. Thiago. Den er enig. Så. Okay, wow. Alle fire, jeg allerede har en triple i forvejen. Okay, det var rent faktisk en bedre pakke, end jeg forventede. Jeg troede, det var Arnold eller en eller anden årsag. Men ja, altså. Det tager mig glæde mod. Og mere. Plus, jeg er også blevet færdig med nogle objective i al den tid her, så... Jeg er i gang med at prøve at se, hvis jeg kan nå en objective til, så jeg kan nå den der 10 plus, men... Det er fordi, jeg overvejer at lave sådan en af de der specielle kortopgraderinger. Så er der sådan en guldpakke, spansk, centerback.
Bilbao, Unai Nunes. Okay, yeah, right. Det tager vi glæde mod. Lad os se her. Guldpakke nummer 2, hvad bliver du? Portugal, Parabak. Valencia, oh, Korea. Rent faktisk i starten var en rigtig god spiller at få i starten, men nu er det bare sådan blevet lidt mere okay. Lad os se her ellers. Forresten, I har spillet nogle kampe, hvor jeg ikke har optaget det, fordi jeg vil gerne prøve at klare dit objective lige hurtigt. Med evolution af spillere, for jeg får ud, jeg tror, der er mange sådan nogle få timer tilbage. Og Quartis, nice. Jeg er ikke nået så langt med dem. Jeg er nået en del. Jeg blev færdig med Jungle Herrera, som er bogstaveligt talt Philip Frankie Dion for mig lige nu. Og så ja, altså, jeg synes, det er rimelig godt. Lad os se, Premium Guldspillerpark. Hvad bliver du? Vel. Og Kunderbæl. Ja, Kunderbæl. Jeg troede lige. Aliendro. Okay, der nok. Altså igen, jeg har ikke noget mod det. Men det er også der, jeg ser en gang med sådan nogle specielle kubber og sådan noget. Jesus, okay. Vi tager den her lille elektrum spilpark. Hvad bliver du? Serbien, angriber. Mitrovic, okay, fair nok, det er vel okay. Ja, Mitrovic er vel okay. Jeg tror, jeg åbner ugens holdpakke, og så ser jeg, hvad jeg kan få. Eller hvad, vil du, jeg åbner den der 2000 guld spilpakke først. Hvad bliver du? Frankrig, venstre bak. Åh, jeg havde lige håbet på, at måske en falder en Mandy, men okay, Maroni, ja, okay. Fair nok. Og så har vi den her, så har vi den her. Hvad bliver du? Brasiliansk, offensiv midtbane. Portugisk lig, ja, det... Fair nok, Carlinhos. 80 vurderet, det er vel det bedste, jeg kan gøre. Og så den sidste 2x10 plus, hvad bliver du? Skotland, Vilsabak. Åh, hvorfor går du ikke med Robertson? Alex Moreno, Kieran Tinea, wow. Jeg kommer tilbage efter, at jeg blev færdig med nogle flere objekter, for at se, hvilke pakke jeg elsker at få ud af det. Ja, jeg blev færdig med den her pakke her. Jeg tror, jeg slutter videoen af med den her. En normal heldpakke, som er max 87. Jeg ved ikke, hvem heldet jeg kan få, men jeg tænkte på, hvad du er. Jeg prøver. Lad os se her, hvad bliver du? Den første held, Sverige, angriber. Er det Larsson? Nej, Larsson er ikke en helt anden, vel? Brolin! Okay, okay. Jeg ved ikke, om Brolin er de steder rigtig gode eller ej, men ja, okay, taget betragtning af hans pris, så kunne jeg få værre. Altså, han er en god angriber. Jeg ved ikke, altså, okay, hvad med mig for angriber her? Jeg kommer ikke til at få brug for... Oh god. Bare ren og skær nysgerrighed. Hvad kunne jeg ellers have fået, som var en held, som var... Fordi det var max 87. Jeg kunne have fået til at se her. Held. Ups. Held. Normalt held. Der vi går. Okay, vi kunne ikke få nogen af dem her, fordi de er alt for høje vurderet. Brolin, Cordoba. Selvfølgelig er Touré den bedste. Så kunne jeg få Nakata. Kuhl. Cole. Rui Costa. Aljabba måske kunne godt være god. Marquisio også været god. McManaman. Babatov. Hulley. Vi går for Ramirez. Og ham vil jeg næsten hellere have haft, faktisk. Der er en midtbanespiller, så lad os se. Vi kunne også få Solskjaer, vi kunne også få Park Ji-sung. Vi kunne have fået Capdevila. For at være ærlig, hvis I tager betragtning af det hele, det kunne have været værre. Men jeg er rigtig nysgerrig, hvor meget går Capdevila for. Han går garanteret for en del penge lige nu. Ja, han går rent faktisk ikke for meget mere end det der. Wow. Okay, hvad var det ellers, der var? Jeg ved udmærket, at jeg tror, jeg var den dyreste af alle. 140% ved jeg, at jeg tror, jeg var den dyreste af alle. Men var Carlos Tevez 87 eller 88? Ah, han var 88, så nok. Grim, hvis jeg er lidt nysgerrig, hvor meget Ramirez er værd. Han må være sådan meget værd. Ja, Ramirez har været bedre for mig, men igen, jeg tror, jeg kan få. Så ja, det var en dejlig pakke at lave. Jeg nåede den der 10x83 pakke. Så ja, jeg vil slutte videoen af med det. Lad os håbe, vi får noget godt. Hvad bliver du? Det må være en spændende der, fordi jeg kan ikke nogen Mike angriber.
Mathias. Ingen workouts. Åh, ingen workouts. Øv. Kunne jeg... Har ikke været ramset. Too many. Jeg håber, at kommer vinde. Nej, jeg driller. Altså, vi har ramset her. Vi har nogle gode spillere her. Vi har Shaw. Der er også Enzo Fernandes interessant. Jeg var lidt nysgerrig. Hvor meget godt for det. Ja, jeg kunne huske, hvor det gik sådan cirka for hvad... Ja, det er i hvert fald ikke en dårlig pakke. Ingen dårlig pakke overhovedet.
Jeg slutter videoen af her. Så ja, jeg håber, at det video var tidligere. Like, subscribe til kanalen, til her. Husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får set en rigtig god dag.